Velkommen til Verbos podcast, episode nummer 23. Mit navn er Kasper Junge, og jeg er machine learning engineer hos Seo.ai. Og jeg hedder Jonas Høgh Kyse Andersen, og arbejder som data scientist på Ekstra Bladet. Yes, og til alle nye lyttere, som ikke kender til podcasten, så er Verbos podcast all about AI, softwareudvikling og data science. Og Verbos podcast den udkommer hver onsdag klokken 7 om morgenen til dem, der står tidligere. I dag skal vi tage et lille sweep over nyheder og noget gossip, der har været i den seneste uges tid. Og det glæder vi os bare sygt meget til, fordi vi skal snakke om en ny open source model, der er kommet. Den er faktisk den største open source model, vi har haft hidtil. Vi skal snakke en lille smule om en ny, lidt grineren service, som Hugging Face har udgivet, som mig og Jonas synes er lidt grineren, men også interessant. Så skal vi snakke om large language models kan lære for sådan enkelte eksempler. Det er baseret på en blogpost, som der Fast AI har skrevet. Og til sidst skal vi diskutere et paper, som er blevet udgivet her for heller ikke så lang tid siden, som handler om large language models, som ligesom kan optimere sig selv, hvor der er nogle forskere, der ligesom har prøvet at lave sådan et framework til, at sprogmodellerne optimerer sig selv med natural language, hvilket jeg synes er rimelig fedt og interessant. Så det er de ting, vi skal snakke om i dag, og det glæder jeg mig rigtig meget til. Men før vi går i gang, så skal vi lige huske at nævne, at hvis man godt kunne tænke sig at støtte Verbos podcast, så kan man huske, at følge os på Apple Podcast, eller Spotify, eller hvor man hører sin podcast, så man får, så man bliver mindet om, hver eneste gang vi udgiver en episode hver onsdag. Og så kan man selvfølgelig også følge os på LinkedIn, og faktisk også på YouTube, så det skal man huske at gøre. Men hvad så, Jonas? Er du frisk? Yep. Det var godt. 180B. 180B, jamen skal vi ikke bare dykke direkte ned i det? Måske kan du lige give os en lille indflyvning i, hvad der foregår. Ja, den er stor. Det er den største open source model. ja, den hedder Falcon 180B. Og 180B, det står for 180 billion parameters. Ja. Så det er 180 milliarder parametre, mere, og det er så mere end GPT-3, som udkom i 2020. Det er mere end den open source GPT-3 ekvivalent, der findes, den her Bloom-model. Så den er rimelig stor. Den er sådan 5 milliarder parametre større end det, der findes, ikke? Jo, og jamen, jeg ved ikke rigtig, hvad man ellers skal sige. De skulle lige have lidt flere milliarder parametre end de andre, ikke? Bare sådan, det skal lige være lidt større. Det er jo fuldstændig crazy, fordi altså man kan jo ikke køre den her model nogen steder. Altså det er bare sådan, hvis du prøver at lige skulle lege lidt med den og få den til at generere noget, altså så er du bare bankrupt efter en time, ikke også? For hvor mange instanser skal man bruge for at køre den? Jeg kan ikke huske, det er sådan et eller andet crazy, de siger inde på Hugging Face, er det ikke det? En 8-10 A100 GPU'er i hvert fald, tror jeg. Ja. For sådan entry level. Hvor du skal gøre den, ikke? Ja. Nej, men det er, men den er jo open source, ikke? Og det vil sige, at måden man selvfølgelig vil bruge sådan noget på, eller nu siger jeg bare selvfølgelig, men jeg tror, at den måde man vil bruge det på, er ligesom at sige, okay, vi er en business, vi vil gerne prøve at konkurrere med OpenAI, ikke? Og ligesom fine-tune og lave en service til at kunne bruge den her model her på en eller anden måde. Det kan jo ikke nytte noget, at altså, når jeg har de der GPU'er stående der, så skal de altså bare køre 24-7 og lave penge til mig. Fordi ellers er det altså pænt ligegyldigt. Og der skal jeg vil bare lige give dig lidt nedtur på her, Jonas, fordi man må godt bruge den til commercial use, men der er restrictions på det. Og det er sådan ligesom, der står, at man skal lige tjekke licensen for det. Det har vi sgu ikke lige gjort, men den er ikke sådan åben, som Lama er i hvert fald, desværre. Det er sådan lidt mærkeligt det der, fordi altså, hvornår er noget rigtig open source? Ja, det er sgu et godt spørgsmål, ikke? Fordi, og det er jo i virkeligheden også et godt spørgsmål med alle de her open source modeller, ikke? Fordi open source er jo kode, kan man sige. Altså, så det der har været meget debat om at sige hele udvikler sådan open source community, sådan, kan man tillade sig at kalde en model open source,
når man ligesom bare lægger modelvægtene ud, men ikke lægger selve koden, den er, der er brugt til at frembringe den ud, ikke? Så det er sådan. Jeg sidder lige, bare for sjov, så kigger jeg lige ned og ser, hvad de skriver på Hugging Face for, jeg vil sige, hardware requirements. Hvis man skal lave en fuld fine-tuning af den der Falcon B, Falcon 180B 18, så skal man bruge, står der 8x8 A100 med 80 GB hver, det vil sige, det er 5120 GB. Det er altså 5, og det er jo, det er jo GPU hukommelse det her, ikke? Det er rimelig meget, må det, man nok sige. Det tror jeg lige jeg finder op ad lommen. Ja. Så altså det, du kan selvfølgelig godt lave de der Q-Lora. Nu skal vi ikke gå ind på, hvad det er. Men det er jo sådan noget, det der fancy quantization, som gør, at ting fylder mindre, og hjerte, hjerte, hjerte. Så kan man jo slippe afsted med kun 2 A100 GPU, ikke? Og så kan man, og det svarer sig til 160 GB, ikke? Så jeg tror, at hvis nogen nu fandt på at gøre noget med den, så ville de nok ikke bare tage den sådan fuld floating point precision og bruge den, altså. Jeg tænker, at man vil quantize den med det samme på en eller anden måde, og så og så prøve at arbejde med den sådan. Ja, fordi det andet der, det er jo sådan, altså det er åndssvagt. Ja, det må man sige. Og de siger, men altså de siger også, at den altså sådan rent performance wise, så ligger den på niveau med altså den topper Hugging Face leaderboard for pre-trænede modeller, altså pre-trained modeller, og ikke fine-tuned, ser det ud til. Og de siger, at den sådan ligesom er på niveau med, det hævder de i hvert fald, at den er på niveau med Palm 2, som er Googles model, ikke? Jo. Så det er jo lidt pinligt for Google, må man sige. Men i virkeligheden, så jeg synes også, det er en meget god måde, og nu skal jeg lige holde styr på mine faner her, crazy. Ja. Men på en eller anden måde skal man måske også snakke lidt om sådan det her. Altså jeg forestiller mig, at det er noget tid siden, de har sat den her over. Og det må være en af de frustrerende ting ved at træne store sprogmodeller. Det er, at du ligesom altid, jeg ved ikke, hvor lang tid det tager at træne. Det tager nok lang tid at træne, ikke? I hvert fald mere end en måned, ikke? Jo. Så du har altid, det her setback i forhold til forskningen og i forhold til de andre nyeste modeller, ikke? Så på den måde må det være sådan lidt frustrerende, men det virker også som om, at trenden er mere mod det her med at træne i længere tid, med mindre modeller, og så mere data, og så få dem til at performe bedre med mindre vægt, ikke? Jo. Fordi der er sgu ikke nogen, altså det skal man selvfølgelig ikke sige, og at der ikke er, fordi folk, altså der er meget attraction på det her, den her teknologi i øjeblikket, ikke? Så der er sikkert mange pengestærke organisationer derude, der deployer overraskende ting, ikke? Det skal vi øve, det er en fin transition, så det vi skal snakke om lige om lidt, men hvad hedder det, men alligevel 180 milliarder modeller, ikke? Eller 180 milliard parameter modeller, det er altså, det er sgu nogle dyre nogle af kørende. Det kunne faktisk være meget sjovt lige at regne på, jeg har faktisk ikke lige regnet på det her for nylig, men det er der i hvert fald nok nogle 100.000 om måneden, man skal smide efter det, forestiller jeg mig. Ja. Hvis man skal have det stående, køre og lave inference med det, ikke? Men kan man ikke også godt tjene 100.000 kroner om måneden for at have sådan en kørende og altså i et API for eksempel, hvor at andre kunne kalde den, og jo, du kan sælge adgangen til den, og så betaler dem, der skal bruge den, jo ikke. De betaler bare for hver gang, de requester den, ikke? Og så, det tror jeg, det var jo sådan, OpenAI's forretningsmodel startede, og jeg tænker da, at de tjener penge derinde. Altså det kan jeg ikke forestille. Ja, det tror jeg faktisk, de gør. Jeg tror faktisk, de tjener penge. Hvis man kigger lidt på, hvad det koster at requeste de der modeller der, så tænker jeg, at de tjener penge. Altså, de kan håndtere, altså det lyder jo voldsomt, når man tænker på, hvad det er, men det er jo fordi, det er overheadet på, at køren er så stort,
Men når de så ja. Endelig kører det, så kan de altså håndtere ret mange requests. Okay, så det er fordi, det er nemlig også nysgerrig på. Hvis du så siger, fuck it, vi køber 10 eller 8 eller 20 eller et eller andet af de helt store. Mm. Hvis man ligesom deployer minimumsversionen af for eksempel Falcon 180B, ikke? Mm. Og sætter den op på en server, hvor mange kan den så serve? Altså, hvad kan den håndtere af requests per sekund, ja. Eller hvad man ligesom måler det i, ikke? Det er jo et engineering problem, kan man sige, og yeah. det er jo der, hvor at, så tager man Microsofts bedste ingeniører, og så sætter man dem hen i et rum og kigger på, hvordan optimerer vi bare the shit out af den her deployment, og så får man det til at virke på en eller anden måde. Yeah. Det er slet ikke tvivl om, at det kan lade sig gøre. Det er et spørgsmål om at have viden og evnen selvfølgelig, og vilje til at få det til at køre. Vilje. Der bliver lavet og meget penge. Custom C++ kode nede bagved det der, for at få det til at køre. Det er der ikke nogen tvivl om. Og for at bare hente så meget man nu kan på kørselstiderne, og der bliver queued ovenpå en kø, bliver der sendt request ned, og så bliver de batchet, og man giver folk lige, og nogle gange, det har du også lagt mærke til, når du requester OpenAI, så lige nogle gange, så kører det, der kom jeg hurtigt igennem, der kom jeg ikke så hurtigt igennem, og det er fordi, du bliver ligesom queued op på sådan en stor kø, og når der så er nok, nu kom der nok request, ikke? Så enten er der en eller anden fikst tid, millisekunder, og så bliver den sendt ind til GPU'en og kommer tilbage igen, men du bliver så sendt i en bunke af en masse andre jo, og så når du kommer ud igen, så er du en del af et batch på, hvad ved jeg, 100, måske endda 1000 eller mere, fordi batchstørrelsen på dine modeller, der kan du jo køre mange ting igennem, ikke? Og så når du kommer ud igen, så bliver det mappet tilbage til nogle requests, og så bliver det sendt ud til alle brugerne igen. Så det er jo den måde, man optimerer det på, ikke? Jo. Så, ja. Men jeg tænker bare, altså sådan, hvis ikke, altså jeg forstår, der er selvfølgelig en masse organisationer, der har en masse privacy ting, de bruger meget tid på at, ligesom at kæmpe med, og de kan ikke bare sende alt muligt data til OpenAI og så videre. Mm. Så det er jo selvfølgelig en kæmpe motivation for at rode med at deploye de her ting, ikke? Men altså, hvis man ikke har de problemer der, så er det altså en fed service, OpenAI har. Altså jeg tror virkelig, sådan priseffektiv wise, så tror jeg, at de er ret godt med. Mm. Også i forhold til, hvis man, altså sådan, ja, også fordi deres modeller ligesom, de er bare virkelig gode, ikke? Altså, så, men altså, det er jo, men man kan sige, det er jo bare et tegn på, at open source-verdenen hæler ind på dem, ikke? Altså, og sådan over tid, så bliver de jo nok ved med at pushe på, og ja. Ja, det er det. Det skulle spændende at se, hvor det altså ender, det må jeg sige. Der. Ja. Yes. Jamen, skal vi lige så stille og roligt bevæge os videre til den næste ting på programmet? Ja, det er sådan en rigtig segue, synes jeg. Ja, fordi det er nemlig ikke helt, man kunne faktisk godt have lavet sådan en fed TV-avisen, hvad kalder man det, sådan en overgang, eller sådan en eller andet transition ting. Fordi nu skal vi nemlig snakke om en service, som Hugging Face for nyligt har hvad hedder det, udgivet, som hedder Training Cluster as a Service. Og det... The hookline er ligesom train your LLM at scale on our infrastructure. Yeah. Og de har en herlig landing page. Det er simpelthen det er så meget Hugging Face landing page det der. Så du skal faktisk du kommer ned på den her hjemmeside Training Cluster as a Service, og så står der ligesom en sætning, hvor der er nogle blanks, som du ligesom skal fylde ud med den LLM du gerne vil træne. Og der står, I want to train a, så står der 30 billion, så vælger jeg bare lige 70 billion for the sake of it. Så står der parameters, så kan man vælge multimodel og text, så vælger jeg bare text. Så kan man sige model on a 1.4 trillion tokens dataset. Ja, lad os bare vælge 7 trillioner tokens, bare for the hell of it. On 500, så kan man vælge 200-500.000 accelerators. Ja. Ja, jeg prøver bare at vælge 200 accelerators, bare for ligesom at være, skal man sige, prøve at spare lidt, ikke? Ja. Så det vil sige, okay, så nu har jeg ligesom sagt, jeg vil gerne
det her, jeg vil gerne træne en model med 70 milliarder parametre på tekst, på et dataset, der er 7 trilliarder tokens stort, på 200 accelerators. Mm. Nedunder, så har den så sådan en calculator, den live, imens jeg ligesom ændrer det her, så beregner den. Så siger, der, så siger den, at det estimerede tid, det tager, det er 861 dage på 200 accelerators, altså devices, I guess. Mm. Og, det, og jeg skal faktisk kun af med 7.661.000 dollars. Hvad valgte du? Valgte du den der 7 trillion tokens? Ja, 7 trillion tokens. Jeg kunne også vælge 1,4 trillion tokens. Altså bliver det så kun 1,5 millioner dollars. Ja. Der er noget, der er lidt sjovt, jeg har lagt mærke til. Ja. Fordi så... ja, det er ikke sjovt, men det er bare værd at lægge mærke til. Hvis man vælger at træne den på flere, så kan man jo få mere paralysering, og så tager det færre dage. Sjovt nok. Så okay, men så det bliver også billigere. Det er lidt sjovt, fordi... Ja. Det vil vi gerne vide. Det bliver simpelthen billigere, ja. Men ja. Så bliver det kun lige et par hundrede tusind dollars mindre. Men vi kan jo prøve at lave den mindste model, man overhovedet kan. Ikke? Hvis man vælger en 7 milliarder parameter model, træner den på tekst, med et dataset, der har 301 milliarder tokens på 200 accelerators, så skal du kun af med 32.000, eller nærmest 33.000 dollars. Og så tager det 4 dage. Ja, en 7B. Ja. Ja. Jeg er altså også lidt interesseret i, sådan, hvad er det, man skal... Altså, skal man bare træne sin helt egen LLM til? Altså, sådan, skal man fine-tune den på et specifikt problem? Eller altså, træner man den fra scratch? Eller hvad er det ligesom? Ja, altså... Hvad er 7... Okay, det var så også den største, vi valgte der, ikke? Men jo. Så skal vi også lige kunne overhovedet finde så meget tekst. Ja. Lige hvor jeg skulle få så meget tekst fra. Ja, det er lidt men jeg synes bare training cluster as a service, drag and drop løsning til at til at kunne swipe kortet og så bruge 7 millioner dollars. Ja. Det var det ikke noget med at du havde lidt... været inde i Digitaliseringsstyrelsen for nylig og lige snakke om? Jo, jeg har faktisk stadig det der skilt på, hvor der står Digitaliseringsstyrelsen. Ja, vi var inde i Digitaliseringsstyrelsen i dag sammen med en masse andre, også nogle af dine kollegaer fra Ekstrabladet. Og snakke om frigivelse af dataset, og der er der også mange, der snakker om det her med, det her det er så dyrt at træne de her sprogmodeller og så videre. Og det må det man der, sige, det var da billigt. Jeg synes, det var billigt, altså når man hører, hvad det har kostet mig at lave GPT-4, ikke? Så jo. Det der, det var billigt. Ja, jeg synes bare stadig, det er så sjovt. Jeg synes, der er noget komisk over, at det siger noget om markedet, ikke? Fordi jeg tænker, der må være en demand for det her, siden Hugging Face har valgt at lave det, ikke? Det tror jeg. Og det siger bare noget om, hvor meget FOMO, og hvor stor begejstring der er for den her teknologi, ude i de der sådan større virksomheder, ikke? Altså det er jo sådan noget Novo Nordisk, DSV, hvis man tænker på danske virksomheder, ikke? Der skal rode med sådan noget her, hvis det overhovedet skal give mening, ikke? Jo. Men så er det bare sjovt det der med, at nu er det altså bare virkelig nemt at lige swipe kortet, bruge 1,5 million dollars, og så have sin egen LLM, ikke? Det, ja. Man skal det, lige lægge mærke til, at der sjovt. Står også sådan, der står, det du får, det er compute plus service. Altså ja. det er ikke bare compute cluster, det er sådan en service. De skriver også, at vi kan også indgå et samarbejde om det der med data, for eksempel. Sådan, så vi ligesom hjælper jer med det. Vi kan også bare sende data over til os. Og så er det jo selvfølgelig fuldt fortroligt, og gør ikke noget med jeres helt private data, der er i så store mængder. Der er jo selvfølgelig en masse data, som er hentet udefra. Ja, selvfølgelig. Stor hvide verden. Det er sjovt. For ingen ligger jo inde med så meget data i sin virksomhed. Altså, come on. Okay, hvem gør det? Det findes ikke. Der er ikke engang en stat, der har så meget tekst der. Ej.
hvad hedder det, der, det er lidt som om jeg synes, der er begyndt at danne sig et eller andet form for billede af, hvad sådan større virksomheder og bare virksomheder generelt reaktion på det her er. Og det er, at der er en efterspørgsel om, altså folk synes ChatGPT er fedt. Der er bare nogle problemer med det. Og en af de problemer, det er blandt andet det her med privacy og data og sådan noget. Det andet problem, det er det her med, den skal kunne virke på vores data. Den skal kunne forstå, hvem vi er, og den skal kunne virke på vores data og så videre. Ikke? Og, og det er der mange virksomheder, der er, der ser ret stort potentiale i at få løst det problem. Så, jamen, så det er som om, at... Det er så mærkeligt, fordi... Undskyld, jeg afbryder, men er det ikke noget med, at vi har sådan nogle prompt engineering løsninger til det der med, hvordan vi fodrer data og fakta ind andre steder fra, altså ind i prompten? Jo. Det behøver jo ikke at være og trænet. Jeg tror, det er sådan en kognitiv bekymring, som folk har. Det er nemlig lidt det, der er med det. Ja, fordi jeg tror der er mange, der... Jeg tror, det her ordet fine-tuning... Det er ved at blive sådan, det er faktisk ved at blive sådan lidt halv mainstream, det her med, at man kan ændre modellerne lidt, sådan, så de virker på en bedre måde osv. Og så tror jeg, der er mange, der efterspørger, at modellerne bliver fine-tunet til deres use case, eller til deres virksomhed, eller til deres osv. Ja. Problemet er bare, at hvis de godt kunne tænke sig at fine-tune de her modeller, så skal de kaste compute efter det. Og ja. Hvis det er sådan, hvis de vil have det til sådan at kunne referere til data osv., det er ikke noget, der skal være memoriseret inde i modellen, fordi der er problemer med hallucinering og hallucination og sådan noget, så videre, ikke? Mm. Det, hvad man nok hellere vil, det er at lave det her, som mange er begyndt at kalde for RAG. Ja, RAG. Retrieval Augmented Generation. Altså hvor at du ligesom siger, okay, vi anerkender, at sprogmodellen, den hallucinerer og så videre, og så videre, den er ikke, det er ikke en, du skal regne med, når du gerne vil have akkurat data. Men vi kan faktisk minimere hallucinationerne ret markant, altså sådan nærmest ingenting, hvis vi ligesom får sørger for at få de rent faktiske fakta ind i konteksten, og så ligesom bruger LLM'ens intelligens til at levere den ud i et eller andet format, eller extracte det på en eller anden måde. Ikke? Ja. Og det virker som om, at det er jo en langt mere effektiv brug af large language models, kan man sige, ikke? I forhold til at fine-tune, eller bare lave dem fra scratch, ikke? Jamen, du kan jo få live data ind. Ja, du kan ikke lige præcis. På den måde. Du kan jo ikke få live data ind, uanset hvor meget du tænker fine-tuning. Og det bliver jo, hvad kan man sige, så skal du gentræne det at fine-tune. Og det er sjovt det her, fordi jeg hørte faktisk for nylig en case, for at nogen havde sat sådan en dims i verden, hvor at det var hvor det var kontinuerlig fine-tuning af en large language model i sådan et job, der bare stod, det var seriøst, hvor jeg bare tænkte, what? det er et badass setup, det der. Det, og hvor man tænkte sådan, kunne man måske overveje en anden arkitektur? Ja. Men men jeg synes bare, det er et udtryk for, at folk vil gerne have, de vil gerne have det her. Det skal bare virke på en bestemt måde, ikke? Jeg tror virkelig, at man skal ikke undervurdere, hvor meget det hype, det har fået folk. Og der tror jeg også, at Hugging Face-løsningen der. Så har I de der, hvor I bare skal bruge, give mig noget compute nu, og det skal bare køre. Så kan I komme herover og få det. Og hvis I bruger Transformer Library, jamen, så er det jo sjovt nok, plug and play. Ja, jeg har sådan en eller anden model op i hovedet af det over, at der er mange, der ligesom... Der er mange, der brokker sig over hallucinationer, for eksempel. Ikke? Men det er også, fordi de misforstår LLM'er. Du ved, LLM'er er ikke databaser. De er meget store, dyre, ineffektive databaser i hvert fald. Så, ikke? Som ja. du ved, det har vi teknologi til, Postgres, vektordatabaser, alle sådan nogle ting. Så hvad hedder det? Så det som de skal gøre, LLM'erne, det er virkelig bare at bruge den data, og så ligesom extracte den, eller formidle den, eller processere den på en eller anden måde. Ikke? Det er ikke noget, der skal være inde i modellen. Og jeg tror, der er mange, der bliver forvirret over, jamen, den kender jo godt Python for eksempel, og Fast API, så den kan godt hjælpe mig med det og sådan noget. Ikke? Men det er ligesom om, det er på en eller anden måde, jeg ser det lidt som om, at det er noget, der ligger i de der store LLM'ers long-term memory på en eller anden måde. Ikke? Ja. Og så har folk idéer om, at hvis vi bare tuner den til vores, så bliver den bedre til det. Men jeg tror, at den der baggrundsviden, som jo er meget imponerende, som LLM'er har,
den er svær at rykke. Mm. Altså sådan, det er den store, tunge sten. Det er det, du ved, det er prætræningen. Det er, det er det, man kaster milliarder og millioner af dollars efter. Ikke? Det er ligesom at få bygget den der op. Og så kan man bruge fine-tuning mere til, jeg ser mere fine-tuning som en ændring af adfærd, de har. Altså sådan, så tuner man deres adfærd til at forstå, okay, det er det her, vi laver. Vi chatter, eller vi følger instruktioner, eller vi koder, eller gør et eller andet. Ikke? Men ikke, man tuner ikke sådan baggrundsviden i den grad, fordi, eller det kunne man sikkert godt, hvis man havde nok data og nok alt muligt, men det er så tung en sten at flytte, at det skal, man, det skal man ikke regne med, at den ligesom, så derfor må man bruge sådan nogle mere meget langt mere effektive metoder som retrieval augmented generation for eksempel, hvor man henter data ind i kontekstlængden og så bare beder den om at svare. Det vil jeg også sige, det er en stor misforståelse, at det er sådan, man skal se på de der modeller der. Men der er helt sikkert nogen, der kan sælge en løsning og tjene penge på det alligevel ved ligesom at give en virksomhed. Se, vi har, og i øvrigt, så står den og kører hver uge. Jeg tænker lidt ved, at det her hugging phase, de har set en eller anden efterspørgsel, en eller anden opportunity i markedet. Så er det her i virkeligheden hugging phase, der giver noget brugerne gerne, eller deres kunder gerne vil have, men som de ikke selv er klar over at de har brug for. Det kunne jeg godt sådan mistænke det lidt for. Det kunne man godt mistænke det lidt for. Fordi jeg vil sige, altså tit er det jo sådan nogle research tunge institutioner, der rent faktisk begiver sig ud i de der LLM prætræninger, ikke? Og dem er der jo alligevel ikke sådan super mange af. Altså jo, der popper modeller op tit og bliver open source og sådan nogle ting, men så mange er der jo ikke, at man ligesom kan lave en business på det på den måde. Så jeg tror, at det vil helt sikkert være, altså okay, så du har også det der licensing commercial problem der, hvis nu du tog noget data herover, du tog noget kode, og du sådan, som var open source, og du havde, altså du havde nok til ligesom at lave sådan en, så kunne du få din egen LLM i den størrelse med det data, du gerne ville træne den på. Mm. Og så er der selvfølgelig, som du så siger det der med, at så er der mange, der tænker, jamen den skal jo være domænespecifik, den her model. Den skal jo kende noget til mit domæne eller min virksomhed. Min virksomhed. Og så tager man og gør det med sit eget data også, på det tidspunkt, hvor man også tager et muligt andet data ind. Og så har man en lille fin model. Tror man måske så, ikke? Det er jo så der, hvor problemet opstår, det er, der vil man nok opdage første omgang med at prøve at træne sådan en model der, at det var ikke sådan en one shot, og så virkede det bare. Nej, lige præcis. Ja, så jeg tror også, så der er nok nogle ting her, hvor jeg kunne forestille mig, der er nogen, der bliver skuffet. Eller også er der bare en eller anden use case, som jeg slet ikke er klar over. Men det er også sjovt det der, fordi nogle gange nu sidder jeg i en startup, kan man sige, hvor der ikke er uendelige penge til at gøre alt muligt, ikke? Så for os giver det i hvert fald ikke mening at deploye en eller anden stor fed sprogmodel, heller ikke engang de mindste eller sådan. Vi kan i hvert fald bare konstatere, at OpenAI har en rigtig god kvalitet af deres output, og de er ret sådan pris hvad skal man sige, effektive, ikke? Men altså igen, det kan godt være, der sidder nogen derude og virkelig bare har de fedeste cases, som vi ikke er klar over. Det skal man heller ikke være. Det bliver spændende at se, og måske høre, om der er nogen, der rent faktisk bruger Hugging Faces nye service. Man kan join en waitlist med sin organisation. Ja, det kan man. Jeg prøvede faktisk lige, og jeg kan joine med Dansk Data Science Community organisationen på Facebook, eller på Hugging Face. Ja, så det er mega fedt. Hvis man lige har mellem 31.000 og 7,5 million dollars, man ikke lige ved, hvad man skal bruge til, og har lyst til at træne sin egen LLM fra scratch, eller sætte træningcluster op, i hvert fald i Hugging Face, så har man muligheden. Ja. Det er mega fedt. Yes, jamen, næste artikel, vi skal snakke om, det er en artikel fra Fast AI, som hedder Can LLMs Learn from a Single Example? Og Jonas, kan du ikke lige
Kan du ikke lige brække det ned for os? Hvad foregår der? Ja. Så nu er jeg på territoriet, jeg ikke normalt giver mig så meget ud i. Det er lidt sådan blast from the past. Vi skal snakke om nogle loss curves. Yes. Dem kan man få på sit træningssæt og sit valideringssæt, så vidt jeg husker. Det kan man. Nå. Der er noget sjovt i den her blogpost, hvor de claimer ligesom at have fundet et fænomen. De svarer på spørgsmålet, kan de lære noget af det enkelte eksempel, de her lemmer? Og det siger de, ja, det kan de. Og de opdagede, da de fine-tunede nogle LLM'er, at de fik nogle loss curves, der så lidt sjov ud. Vi kender måske de loss curves, dem der ikke lige kan se det, det er sådan en faldende kurve, sådan en flot, ikke hockeystick, men sådan en vugge. Og det de så, det var ligesom sådan, de ser ligesom, at den her loss curve, den går ligesom ned, og når den så slutter på det der epoch der, så bum, så beregningen viser sig, at den der loss er faldet helt vildt meget efter det der første epoch, og så fortsætter den ligesom derfra. Så det er ligesom altså et lille vandfald i flere trin, kan man sige, ikke? Nå, ja. Okay, så siger de sådan, det er helt sikkert en bug, så de begynder at lede i koden og sådan noget ting, fordi de har oplevet sådan noget med, at hvis man kommer til at, modellen træner videre, der er sådan noget parallelisering, der kan gå galt, og så modellen træner videre, så beregner vi den der loss der, og så ser det ud som om, at den, men i virkeligheden så, ja, så var det på nogle cases, den allerede havde trænet på og sådan noget der, så snyder det. Så finder de ud af, nej, det var ikke en bug, det var meget normalt, og sådan så det ud, og de snakker med communityet, og alle siger, at det er sådan noget med, men det er bare fordi, den overfitter, den der model der. Overfitter, okay. Hvad er nu det? Jamen, det er jo det her med, at modellerne, de bliver så tunet ind på det træningsdata, de træner på, men til gengæld så er de rigtig dårlige til at sige noget om noget de slet ikke har set før, for eksempel, ikke? Sådan groft sagt. Og så opdager de, at altså de kommer simpelthen frem til en konklusion, at det her fænomen, de observerer, den der loss curve, det må betyde, at ved at bare vise dem et eksempel. Fordi det der indgår i den her loss curve, det er, at de tager simpelthen og tager det okay, tre epochs og dataet helt ned til, det kun er et eksempel af hver af de der, og så kører dem igennem, og ser stadigvæk den der loss curve der, ikke? Og så konkluderer de, at den kan jo lære bare på et enkelt eksempel. Og helt vildt meget, ikke? Fordi at det er jo det betyder, når den loss curve, den falder som et vandfald. Okay. De observerer så også et andet fænomen, jeg ved ikke om der er nogen, der har prøvet det også, men det der med, at hvis man har en validering af træningssæt, eller validering af træningssæt, og man beregner den loss curve, så plejer de ligesom at følges lidt ad, ikke? Og det så man kan se, at læringen går godt, at man ikke overfitter. På et tidspunkt, hvis man kommer til at overfitte, så ser man typisk et fænomen, hvor de divergerer. Så går de, så har du rigtig lav loss på dine træninger, men rigtig høj på dit validation. Og så er det ligesom, så er det gået galt. Nå, okay, stop træningen og tilbage. Men det de så ser, det er, at de ser, at det gør den så for en periode, så fortsætter de bare. Og så konvergerer den igen. Altså går tilbage simpelthen. Og stabiliserer sig. Og det fænomen, det siger de bare sådan, det oplever man aldrig. Det er sådan noget, det er der aldrig nogen, der ser det. Det har aldrig set på min skærm. Så det er de sådan helt forbavset over. Det har de også noget tung forklaring på. Jeg slet ikke nok ind i. Det er meget teknisk i virkeligheden, det der. Jeg synes egentlig, man bør læse det, hvis man vil lidt tilbage til rødderne i sit machine learning arbejde, som jeg må sige, jeg har bevæget mig lidt længere væk fra de der teknikker. Og hvad der er, altså, man kalder API'er, ikke? Du sidder og er mere ingeniør, end jeg egentlig er modeludvikler, eller hvad man skal kalde det. Ja. Så min meget sådan overordnede forklaring på det, kan være, at der er nogle andre, der kan give en lidt bedre. Men jeg synes, det var meget spændende, og jeg synes, det er i hvert fald en interessant konklusion, at der faktisk ikke skal særlig mange eksempler til.
før man ligesom kan få læring ud af det. Når det så er sagt, så vil jeg også sige, at jeg ved ikke, hvor revolutionerende en opdagelse det er, fordi jeg synes, at for eksempel OpenAI selv fortæller om deres fine-tuning af de her, hvad kan man sige, GPT-3.5 turboen. Nu har jeg ikke selv prøvet det nu. Vi skal formentlig til at gøre det på et eller andet tidspunkt på Ekstrabladet. Der siger de, at altså 100 eksempler er rigeligt til at, ligesom at få den alignet til et eller andet, man gerne vil, for eksempel. Ja. Og det er jo altså 100 eksempler oven i noget, ikke? Så det er jo det der med, at den er ligesom, den har så meget kapacitet, og altså, ja, der skal ingenting til at ligesom at dreje den ene i den anden retning. Det er lidt sejt. Det er også det der med nu, som det, noget af det allermest usexede lige i øjeblikket, sådan bird-style modeller. Altså sådan, god gammel. Nogle af dem, jeg har siddet rigtig meget med i, ja, i min tid som ML engineer. Hvad hedder det? Altså de her encoders, som man bruger til classifier, til ligesom at sige, der er en sætning ind, spyt en sentiment ud. Det kunne være positiv, negativ eller neutral, for eksempel. Det er klasse eksemplet, ikke? Mm. Og de er jo også ligesom, så viser man så en masse eksempler og træner på den måde der, og så får man også sådan nogle fine loss curves der. Og der er det jo også ligesom, der fandt man jo ud af i 2018, at hvis man tog encoderen fra de her transformere, og ligesom bare prætrænede dem, altså satte dem til at lave de her små opgaver på sprog, på at scale, kan man sige, så blev de ligesom, så fik de den her baggrundsviden på en eller anden måde, som var sådan svært at definere, men som gjorde, at hvis man skulle træne til en opgave, så behøvede man mange færre eksempler, mm, end man behøvede, hvis man startede helt fra scratch, fordi den ligesom havde noget baggrundsviden om sprog og så videre, ikke? Yeah. Så, og man kan sige, hvis man så har en endnu større model med flere milliarder parametre, så giver det måske sådan rimelig god mening. Jeg har faktisk en meget sjov lille anekdote om loss curves, hvad hedder det, og trænings-debugging. Det er faktisk det er noget af det mest eksotiske debugging, synes jeg nærmest, man kan komme ud i. Det er, når ens machine learning model ikke lærer noget, eller at den, du ved, der er et eller andet, hvor du skal debugge dit optimeringsproblem, ikke? Fordi så er det sådan noget math-agtigt noget. Og jeg kan huske på et tidspunkt, der trænede jeg tror det var på Ekstrabladet, der trænede jeg en model, og jeg kunne ikke forstå, at performance, accuracy, den gik bare, lige så snart jeg begyndte at træne, så gik den bare på 100. Så sådan, den nailer bare datasættet. Første gang, den laver et gradient, der what, hvad sker der, ikke? Jeg kunne jo fandme ikke finde ud af, hvad fanden der var galt, og jeg prøvede det ene, og det andet, og det tredje, og jeg brugte lang tid på det, indtil jeg fandt ud af, at jeg var kommet til at putte mit label ind i inputtet. Så hver eneste gang, jeg satte noget data igennem den, så sendte jeg også labelet med. Og så lærte den jo ligesom bare lynhurtigt, at mappe neuronen, der gik fra det der label over til det rigtige label, ikke? Det var sjovt, så nok 100% korrelation. Ja, hallo? Der er simpelthen bare en 100% korrelation med det, du putter ind, og så det der på den anden side, altså. Hvis nu jeg har et æble her, og et æble her, så er det to æbler. What? Ja. Ja, så det var, selvfølgelig var så dumt. Det er vildt. Dum. Ja. Det, men sådan der er mange sjove ting på den måde der. Men altså, jeg tror... Og på den måde kan de der loss curves der tit, når man også... De kan godt fortælle sådan en helt lille historie om, hvordan de der tænker, og hvordan de optimerer. Helt sikkert. Men for lige... der er lige sådan en sidste pointe, jeg vil komme med, og jeg er ikke sikker på, det er noget, de egentlig har i... altså, udover at de konkluderer, at de synes, vi skal tænke lidt over, hvordan vi træner de her LLM'er fremadrettet, fordi de synes, at et eksempel, det er alligevel sådan grædt, ikke? Mm. Så jeg tænker, hvis jeg tænker sådan ind i sådan, okay, jeg er meget det der engineering, tilbage til engineering, hvad kan jeg med en model, der kan lære noget på et enkelt step? Nå, det tager jo ikke så lang tid, hvis den bare skal bruge et enkelt step til et enkelt eksempel. Kunne man så forestille sig en prompt, hvor jeg prompter den og laver et forward pass og modificerer mine vægte samtidig? Sådan så, når jeg næste gang kommer med et eksempel, der er i nogenlunde den samme stil, så har jeg allerede lært noget, så den er allerede blevet bedre for første eksempel. Ta-da! Så skal du bare lige overbevise OpenAI om, at de lige skal... Så skal alle lige have deres private vægte hos OpenAI, de kan få lov at modificere på den måde. Men prøv lige at tænke over det. Engineering-wise er det da sindssygt smart, så du kan prompte, du kan ligesom have sådan en blank sheet,
wait, du kan prompte, og så kan du lige slå, hvad kan man sige, gradienten til, så får du forward pass med en prediction, men du får også lige, du får også lige tunet den til det eksempel. Hvis det så er, så skal man selvfølgelig lige, skal man virkelig, der skal noget engineering til, ikke? Fordi, så nu sådan er, nu vil du gerne snakke om noget andet. Nå, okay, det kan jeg pludselig ikke finde ud af mere. Nej, lige præcis. Det er ikke så handigt, vel? Apropos fine-tuning af de her open, de har jo lige for nylig stillet fine-tuning til rådighed for GPT-3.5. Det er det. Hvilket der er mange, der er interessant. Det er jo, hvilket er en super interessant option at have, hvis man har en prompt, der virker godt på GPT-4, men gerne vil gøre den priseffektiv, så kan man fine-tune GPT-3 til det, og 3.5 til det, og så kan man få en billigere og hurtigere løsning på den prompt, kan man sige. Ikke? Så det er helt legit. Men jeg har tænkt meget over, hvordan de mon træner de her prompts. Altså hvordan de ligesom, hvad skal man sige, fine-tuner til custom endpoints, kan man sige. Mm. Og fordi jeg tænker, en ting er sikkert, de ændrer ikke vægtene i grundmodellen. Altså, du ved, det er ikke sådan, fordi det er ikke sådan, at de har, du ved, så allokerer de en hel server kun til dig, hvor du har din helt egen version af, din helt egen fine-tunede version af GPT-4 kørende. Altså, nej. No way. Og det er jo så kun GPT-3.5, så vidt jeg ved, man kan fine-tune, ikke? Ja. Ja. Der kommer no en way. 4, tror jeg, på et tidspunkt. Ja. Men no way er det tilfældet. Mm. Så er der det her, så er der den her hypotese om, at man kan, altså, eller måde man kan gøre det på, hvor man ligesom kan putte sådan et ekstra lag ude på outputtet, hvor man ligesom, okay, så tager vi bare den store model, og så putter vi et ekstra lag på, og så fine-tuner vi det, til ligesom at opføre sig til den måde, som du gerne vil have det. Ja. Men der findes faktisk også en anden, lidt en anden interessant måde, at, skal man sige, fine-tune de her modeller på, og det er noget, der hedder prompt-tuning, og det er ikke manuel prompt-tuning, som man måske vil tro, men det er simpelthen, hvor du i stedet for at træne selve, altså træner et netværk, altså et netværk, som er på den anden side af det, så træner du faktisk, så vælger du et eller andet antal af de første tokens, du sætter ind i netværket, og træner dem. Mm. Giver det mening? Træner embeddingsne. Altså, du ved, lige nu så er det jo sådan, at du ved, OpenAI's model, du ved, de laver ord om til tokens. Alle de tokens, som er veldefinerede, de mapper jo til en eller anden more or less random vektor, som ligesom bare repræsenterer det her, den her token, ikke? Yeah. Hvis du ligesom allokerer de første 5 tokens, lad os bare sige 5 tokens, og så siger du, nu allokerer vi dem her til at fine-tune med. Mm. Og så kører du ligesom sådan en fine-tuning, hvor du kører det igennem, og så ændrer du embeddings for de første 5. Okay, så token embedding, den, altså den, man har jo altid... Så du træner ligesom det, du injekter ind i modellen. Ja, okay, det er med på, det forstår jeg. Så man får sit eget vocabulary i virkeligheden, som du så kører igennem de samme lag. Ja, så det eneste, du skal bede brugeren om at holde, det er ligesom det eneste, der skal være custom for brugeren, det er 5 tokens eller 10. Ja, og det er jo kun 5 vektorer eller andet, som... Hvis det er det, man vælger, jeg ved ikke, det kan man variere, ikke? Men, så kunne man forestille sig, at det var automatiseret bare sådan, at du kom med de her tokens, og det er dem, vi tunede der til den task, og så videre. Men jeg har sådan lidt... Det er i hvert fald en effektiv måde at køre customized, fine-tuned modeller på, ikke? Jeg tror ikke, det er den løsning, de bruger. Jeg tror, det er svært at få generaliserbarhed ind i den løsning. Fordi at du vil hurtigt have behov for ligesom, netop fordi du så kun tuner på det, du ligesom ser i de der meget få eksempler, så skal din spredning, der er krav til, at den skal være stor jo, for at du ligesom, når du så kommer med et token, der måske så ikke har været med inde i den fine tuning der, fordi det vocabulary ikke var med dem, så er du lidt på herrens mark, ikke? Fordi det er jo ikke tunet. Men er det ikke det samme, om du så putter et lag på den anden side? Nej, men det tænker jeg ikke, fordi der tuner du også de, altså der tuner du den, en, det er jo en eller anden form for repræsentation, men længere nede, som måske beholder noget, jeg ved ikke, den reasoning, jeg lige havde gang i, om det holder. Nej, men det er jo i hvert fald sjovt, det er i hvert fald interessant at snakke om, at sådan, der er flere flavors af at gøre det her, ikke? Det synes det er meget sjovt, og jeg ved ikke... Jeg ved faktisk ikke, der er ikke noget dokumentation på, hvad det er for en fine-tuning-metode, de bruger, vel? Så...
Nej, de er meget... jeg har også haft en diskussion her på det seneste med hensyn til den her temperatur, som der jo er også efterhånden mainstream kendt, at jo lavere temperaturen er, jo mere sådan det samme outputter den, og jo mere højden er, jo mere kreativ bliver den. Ikke? Mm. Og det er jo sådan en form for, det er jo distribuering, eller distributionen af sandsynligheder for næste token, man roder med der. Ikke? Jo. Og der havde jeg en, jeg var ret overbevist om, at hvis man puttede den til 0, så var det ligesom bare, du ved, så var det deterministisk, det output du fik. Ja. Men det er det, svaret på det spørgsmål, det er, at det er det nok højst sandsynligt, ikke helt, men i 99,9% af tilfældene, eller sådan noget, ikke? Mm. Og det er fordi, at man ved i virkeligheden ikke helt, hvad det der temperatur parameter er. Fordi hvis du rent faktisk sætter temperaturparameteret til 0, så får du uendelig. Så dividerer du med 0, ikke? Så der skal være en eller anden form for... Hvilken del af at genereringsalgoritmen indgår temperaturen i? For er den ikke del af det der beam search? Jo, men det er nemlig det der, når du beregner sandsynligheden for en ny token, så har du ligesom en fordeling over det næste token, hvad den kan være. Ja. Så vil den vælge en token med en vis sandsynlighed, den har høj sandsynlighed, vil jeg selvfølgelig være mest tilbøjelig til at blive valgt, og så fremdeles. Hvis du så ligesom tuner den der temperatur, så hvis du tuner den opad, så laver du mindre forskel mellem den laveste og den højeste, sådan så du bringer sandsynligheden tættere på hinanden, sådan så den bliver mere sådan noget, den vælger bare. Og hvis du gør det omvendt, så laver du dem, der er meget sandsynlige, mere sandsynlige, og dem, der er mindre sandsynlige, mindre sandsynlige. Altså, og i ekstremen, så vil den jo den vil konvergere mod, at der kun er én, den med høj sandsynlighed, der ligesom er sandsynlig. Ja, det er en helt anden snak. Nørdefaktoren, det rører bare helt op lige der. Ja, jeg synes ikke, den var mere, for mig er den i hvert fald ikke højere end sidste uge med LLVM. Det var eddermame, det var godt der nok. Der var vi også på dybt vand. Ja, det var, wow. Men den gode Anton der, han tog også godt igennem det. Ja, det må man sige. Ja, ja, og gå lige nu tilbage og lyt til det, hvis man ikke har hørt det. Det var en fornøjelse. Ja, nå, hvad hedder det? Vi skal videre i programmet. Det skal vi, ja. Og det bliver spændende at se, om der igen kommer noget ud af sådan en opdagelse der. Yes. Nå. Jeg giver lige en indflyvning her til den sidste ting, vi har på programmet. Det er et paper, som er blevet udgivet af Google DeepMind, som hedder Large Language Models as Optimizers. Og det er egentlig, det er jo simpelt, ej, det er det ikke, men det er interessant, jeg synes det er vel interessant, fordi det er nogle forskere, der har forsøgt at lave, altså man kan sige optimering, nu har vi snakket lidt om loss curves og træning af machine learning modeller osv. I hjertet af det er jo ligesom optimering. Altså gradient descent, backpropagation og så videre, optimeringsalgoritmer, som ligesom kan sige, okay, nu har vi nogle tal her, som repræsenterer en model, random tal, 180 milliarder af dem måske, who knows, og så har vi noget data, og så bruger vi den her optimeringsalgoritme til at optimere, altså til at forudsige et eller andet om det her data, og så ændrer vi tallene inde i modellen til at den kan gøre det. Det er ligesom optimering i matematikland, og sådan, det er man ligesom, det er med dem, de metoder man også bruger til at træne GPT-3 og så videre, GPT-4 og så videre. Det som de her forskere har prøvet, det er at de har prøvet at lave noget lignende, altså en form for optimeringsalgoritme, men i natural language, altså sprog, altså i tekst. Selvfølgelig med henblik på at de her large language models, de kan optimere sig selv. Det er jo drømmescenariet, det er jo det ultimative AGI-drømmescenarie, der de kan optimere sig selv, ikke? Og det har de faktisk haft ret gode resultater med, hvilket er lidt skørt. Eller det ved jeg ikke, det vil være, man vil forvente måske, men man skal så forestille sig, at i stedet for, at jeg som prompt engineer selv skulle sidde og tune min prompt så til at løse en eller anden opgave, så har man så den her optimeringsalgoritme, som er sådan en kæde af prompts, sådan en loop af prompts, sådan lidt agentagtigt, som så ligesom, og så har man vel sådan en eller anden meta-prompt, som så skal optimere
den prompt, man gerne vil. Det er sådan lidt meta-prompt-agtigt, ikke? Men så laver man ligesom sådan en form for proces, som optimerer en eller anden prompt, til at løse den opgave, som du gerne vil løse, med en prompt. Og der finder de faktisk, at den her metode er i stand til at tune prompts, så de virker 8%, 8-50% til helt op til 50% bedre, end det mennesker gør. Mm. Så det er sjovt, fjollet. Hvordan man har målt på det der, hvad er lige sådan, første indskydning. How in the world? Hvad er det for noget dataset, og hvordan ser det der ud? Det, fordi det lyder godt nok fluffy. Det kan jeg godt forklare dig. Det er jo selvfølgelig sådan en classifier tilgang. Og det er de her big bench datasæt, de her store benchmark datasæt, som de benchmarker op mod, hvor det er en eller anden form for diskret output. Okay. Hvor at man det rent faktisk kan måles, ikke? Så det er egentlig de forsøger at bede om en klassifikation for det der LLM, og så tuner de så prompten til på en eller anden måde, men hvordan, altså fordi det der loop der, de så har, ikke? Ja. Hvordan får du så information tilbage igennem det? Er det sådan en snydlæring? Fordi altså det er ligesom sådan, det er nemlig det, der er et rigtig fejl. Gode spørgsmål. Oh, vældig lidt, men så har du givet den noget information om, den tog fejl, og det har du så fået fra det datasæt, du skal teste på, eller hvad sker der? Jeg forstår det ikke. Altså, det er jo selvfølgelig lidt mere kompliceret end som så, ikke? Altså, de genererer vist en mangens, svar. De har ikke temperaturen til 0, hvilket jeg troede. Men de tunede ligesom, jeg ved ikke om de tunede temperaturen eller hvad, men de har ligesom, de har noget tilfældighed i prompten, og så genererer de flere svar per prompt og så videre. Men det de gør sætte ud til, det er at de, fordi det er jo nemlig også det, jeg tænker sådan, okay, hvordan har jeg lige implementeret en optimeringsalgoritme i naturligt sprog, ikke? Men det de gør, det er, at de ligesom siger, okay, det her det er din opgave og så videre. Den her prompt fik den, altså så laver de sådan, på en eller anden måde sådan, nærmest en few shot eksempler, hvor de siger, den her prompt fik den her accuracy. Den her prompt fik den her accuracy. Den her prompt fik den her accuracy. Mm. Find på noget, der er bedre. Ja. Givet det her data, så fik den, altså sådan. Ja. Men hvordan, giver det mening? Hvordan? Altså accuracy, hvor ligesom kommer den fra, ikke? Jamen, den måler de op mod, lad os sige, det var sentiment analysis, for eksempel. Du ved, så sætter du din, laver du en eller anden startprompt, siger, jeg vil gerne løse sentiment analysis. Så laver du en eller anden prompt, den får en eller anden accuracy. Så siger du til modellen, okay, den her prompt fik på det her problem med de her typer af data, og måske også med nogle forkert klassificerede eksempler, eller et eller andet rigtigt, et eller andet, fik det her, den fik den her accuracy, og så kan den ligesom se et eller andet trace over sådan, den her prompt, det her accuracy, det her prompt, det her accuracy, og så videre, og så kan den ligesom se, okay, så er meningen ligesom, at den skal kunne se mønstret i, hvordan det fungerer. Ja. Er sådan lidt gaffetabagtigt, ikke? Men, ja, en lille smule, ikke? Altså sådan, hvorfor fine-tuner du ikke bare din model? Eller sådan. Det er så en form for prompt-tuning i virkeligheden, ikke? Hvor du så, i princippet så er det en træningsfase, det der. Men så er jeg meget interesseret i det der med, at så, når du så har trænet den på et eller andet træningssæt, og du så, har du så testet den på noget andet, eller har du bare, jeg har optimeret den mod det her, ikke? Fordi, og det kan jeg så gøre i en eller anden prompt tuning, og så, jeg håber, at de har afholdt det testsæt. Det er Google Research, det er Google DeepMind. Det har det nok. Ja, men ikke de har styr på. Ja, de har helt sikkert styr på. Men det er sådan lidt fishy, kan du godt følge mig, at det er sådan, fordi du ender vel ud i en eller anden prompt, der ligesom skal bruges på alle tasken, altså det skal være en generaliseret prompt, ikke? Så du tuner jo ikke ligesom ind og finder, at den her prompt er bedst til, når jeg skal svare lige i den her case, og den her er bedst til den her. Så du har forskellige prompts, du så bruger, kan du følge mig? Så du er nødt til at ende ud med en eller anden sådan en generaliseret prompt, der kan tage den task og ligesom næle den bedst gennemsnitligt set, ikke? Fordi ellers så er det jo lidt ligesom at sidde og fishe. Jeg fisher bare prompts, der giver mig det rigtige svar. Okay, nu skal jeg være så kritisk her. Det lyder virkelig snyd. Det er lidt en sjov, hvad skal man sige, jeg synes det er en sjov idé. Og jeg synes også, det er også en holdning jeg har, det er hele det her text classifier space.
Det er ikke nær så sexet. Altså det her med, at man kan bruge large language models til text classifiers, det er ikke nær så sexet som, som agenter og chatbots og sådan nogle ting. Nej. Men det er totalt undervurderet, hvor stor en ting det her er, for det er altså sådan, du ved. Så jeg synes også bare, det er interessant at se på nogen, der ligesom adresserer det. Jamen jeg er helt enig. Altså, snakker lidt om det. Der er jo også, altså det er jo ressourcemæssigt, og i forhold til, hvor tilgængeligt almindelig prompting er, versus at skulle begynde at fine-tune en model. Altså det er jo, jeg formoder, at det der flow er meget hurtigere at implementere i kode, faktisk. Ja. Og så lige, du ved, det er sikkert ikke engang nødvendigt, det er så mange eksempler heller. Og at det så kunne finde frem, det er gået fra, det er en optimering, at man finder frem til en prompt, der er god til at løse det problem-agtigt, ikke? Ja. Og at det er så, dit produkt er det ligesom en prompt, og så ligesom sagt, jamen, jeg har den her prompt, jeg har optimeret, det gør man så en gang, og så lægger man den ned i sit system, som man så kan retrieve, når man skal løse den task der, ikke? Ja, lige præcis. Og så har du jo fået, hvad kan man sige, et produkt ud af det, som er generaliserbart, du så kan anvende i sammenhæng. Det er jo en super fed ting, rent engineering-wise, så jeg er super happy, hvis der er nogen, der kommer og siger, jeg har optimeret den her prompt til dig, du må gerne implementere den. Fedt, mand. Mm. Så er vi glade. Men hvis nu det ikke er sådan, altså hvis nu det ligesom kræver noget hele tiden, at man skal køre den der chain, eller du, altså kan du følge mig? Det ligesom er sådan, så bliver det bare sådan noget, agent noget ovenpå. Ja, det er bare, jeg synes bare, det er i hvert fald bare en sjov tanke, at tænke i at implementere en optimeringsalgoritme i naturlig sprog. Ja. Der er et eller andet funky over det, synes jeg. Ja, det er meget sjovt. Det er faktisk ret sjovt. Men så kunne du, har de open sourced den, kan man sige, algoritmen til at udvælge, ja, faktisk, altså udvælge sig faktisk, algoritmen? Det ville være ret fedt, fordi det, jeg har næsten lyst til at prøve det af selv. Ja, men jeg kiggede faktisk lige på det, men det ser ikke umiddelbart ikke sådan ud. De fortæller ikke noget om det. Altså det, umiddelbart kunne det jo sagtens være noget, der var ret simpelt i virkeligheden. Ja. Ja, det er, jeg må indrømme, jeg har ikke lige læst hele paperet, men jeg tænker, men, prompt, men jeg har kunnet se på de der generering, eksempler. Ramte du rigtigt, ramte du forkert, en eller anden form for loss function, og så bare tage den simple, lige før man kunne lave det som en regression. Ja. Nå, spændende. Yes, ja. Yeah. Så det var dagens sidste. Hvad hedder det? Nu har vi også snart snakket i en time, kan jeg se. Så jeg tænker, det er måske ved at være, skyggerne ved at blive lange her i Roskilde, yeah, i hvert fald. Ja, jeg synes, det bliver mere mørkt. Ja. Jo, en dag, Jonas, du har jo et trommesæt i baggrunden, og jeg har en bass i baggrunden. Ja, ja. Podcast band. Ja. Så jeg tænker lige, jeg er en virkelig dårlig bassist. Så, og jeg ved, du er en dygtig trommeslager, så jeg tror, du er en bedre trommeslager, end jeg er. Du er bedre til at spille trommer, end jeg er til at spille bas. Giver det mening? Sådan. Ja, ja. Ja. Vi får se. Det kan være, vi giver et nummer en dag. Det kan være, vi giver et nummer en dag. Ja. Yes, men hvis ikke du har mere, så tænker jeg, at vi runder af for i dag. Ja, det synes jeg. Og siger tak til vores fantastiske lyttere, og I skal selvfølgelig huske at følge podcasten på Spotify og Apple Podcast, fordi det vil vi rigtig glade for, og man kan faktisk også levere, man kan også efterlade sådan en anmeldelse, og både skriftligt og med stjerner, og det må man også meget gerne. det betyder rigtig meget. Så. Men ellers så ses vi bare i næste uge, hvor der selvfølgelig er Babos podcast, som der er hver onsdag kl. 7. Vi ses. Hej.